Bla igen. I dag skal vi have opereret blindtarmen ud. Hvis I håber, jeg ikke dør, så husk at like den her video samt kommentere den. Åh, hej folkens! Velkommen tilbage. Ja, tilbage, siger tilbage vi. Til Y8. Vi skal... Undskyld. Vi skal kigge på nogle cursed spil, som I nok godt kan huske fra vores gamle Y8-spil, for der findes mange hidden gems på Y8. Der er så mange ting, der er så underlige. Og ved du hvad, det her, det virker allerede mærket. Det her, ikke? I kender alle sammen godt til Among Us. Among Us. Eller Among Us. Among Us. I blandt os. Hvorfor er det på russisk? Derfor! Hvorfor er det på russisk? Det, der står op i hjørnet Among Shooter, det er ikke på russisk. Hallo? Det er vi i Danmark. Selvfølgelig er det russer, der har lavet det her. Of course. Og sådan der. Hvorfor starter den ud på russisk? Jeg kan lige det sætte. Det er det Y8. Vi starter på russisk. Ja, præcis. Wow, okay. Jeg har også taget stemningstøj på i dag, og hvis I gerne vil se Sviske med det her tøj på, jeg har, så vil vi rigtig gerne have den her video for 3.000 likes. Nå. Så har Sviske det her tøj på. Ved du hvad? Vi går bare at gå... What? Hvad sker der? Den skyder efter os! Det kender jeg ikke for Among Us. Men de har også knive, Jeg synes, de... Og selvfølgelig er Red Sus, of course. Alle de red er sus. Hold op, mand. Prøv lige. Det er i hvert fald ikke sådan, at jeg husker Among Us. Oh my god, det er så at styre. Det er virkelig ikke sådan, at jeg husker Among Us, men det her er det first person shooter. Hey, det er scanning. Tror du, vi kan blive scannet? Lad os prøve at se. Jeg burde mig næsten godt kunne. Jeg skal lige kigge på skærmen. Der er flere. Red sus, red sus. Det er faktisk, at pistolen er næsten mere effektiv end... Hvorfor er der så mange røde? Men red is dead! Hvor er det sindssygt cursed, det her spil? Vi dræber dem alle sammen. Yes. Det her, det er Among Us, som jeg bedst kender det. When everyone is us. Hey, tror du også, du kan gå ned i venten? Er det faktisk kun de... Wow, den var tæt på. Men kan vi så ikke... Kan vi også snipe dem op, så vi har sådan en snipper? En snipper? Jeg vil også gerne vide, om du kan gå ned i vandet. Hey, det er der, hvor man kan bruge den der maskine der. Yeah. Jeg kan lige faktisk have 3D-modelleret hele spillet. Det gør, at de faktisk har lavet det hele. Hvorfor er det her spil high effort? Det er faktisk, okay effort, det her spiller. Det er meget effort, og jeg hader det. It's short. Damn. Red is big sus. Big sus. Hvorfor er den så stor? Hvor mange slag skal den lige... Der var den. It's short. Så det er sådan... Hvad er det her spil? Hvorfor lyder vinderslyden som sådan noget James Charles intromusik eller sådan noget? Men er det så bare det samme, hvis man... I guess. Hvad skal vi sige, dør? Det er den samme bane! Hvorfor går de på loftet? Kan så slå mig ihjel? Det er ret større, så... What is that, hvor var? Hold op, hvor er I dårligt til at slå mig ihjel? Den der accuracy der. Wow. Hvad, guys? Skal I prøve at slå mig ihjel? Ja, dig, kom så. Nak mig. Yes. Det er bare det sidste ansigt, du ser, inden du dør. Det der. Så det er sådan, det ser ud, når man dør i spillet. Fra deres perspektiv, altså. Der er faktisk flere forskellige af den samme kategori, eller hvad? Det er det. Okay. Ja. Ja, jeg tror vi har spillet nok af det. Ja, jeg tror også, vi har spillet nok af Among Us. Nok af Among Us. Ved du hvad? Jeg synes, vi skal hjælpe nogen med at blive opereret. Jeg synes, vi plejer at være rigtig gode til at operere folk. Det husker jeg. Det er vi professionelle. Det her er, guys. Det er appendix surgery. Appendix? Jeg tror, mener faktisk appendix, ikke? Det er blindtarm. Det er så meget specifikt! Vi skal operere en blindtarm ud! Det er beauty, Ella! Sig mig, den er lukket, den er lige kniv! Der er intet så smukt, som at få opereret sin blindtarm ud. Kawaii! Are you serious? Hvad er det her for noget? Hvorfor skal vi have reklame nu? Smut! Tak. Så det... Okay, ved du hvad? Vi skal være kirurger. Hej! I dag vil jeg have et... Appendectomy surgery. Wow, du er meget glad. Det er sådan, hej, i dag skal jeg have opereret min blindtarm ud. Det bliver så lækkert.
Hey, Blokken, i dag skal vi have opereret blindtarmen ud. Hvis I håber, jeg ikke dør, så husk at like den her video samt kommentere den. Og Lane sagde, min blindtarm er infektet, og dens condition bliver kun værre. Jeg skal opereret immediately. Jeg er lidt bange, men jeg tror, alt bliver okay. Alligevel meget optimistisk. Det kan jeg godt lide. Ej, så I først skal vi operere hende, og så kan og vi så give skal tøj hun på. Tøj. Jeg kan lide, at det er meget vigtigt, hvad tøj hun får på efter sin meget livsfarlige operation. Hvorfor er der chokolade hvorfor på kniven? Hvorfor er chokolade på den? Det er chokolade. Det er chokolade, det der. Vi smører chokolade vi på smører hende. Chokolade ind på hende, okay. Jeg håber, det er Mabu. Oh, det kan noget. Håber, det er Mabu. Det er godt. Prøv at se, den der lille del, den gør bare, den ikke virker. Ja. Okay, godt. Og så... Skal vi tegne på en vintus? Vi skal tegne på en vintus. Kan vi ikke sådan tage en kryds og bold på hende? Nå, okay. Okay. Så, nu tager vi smørkniven. Nu kommer smørkniven. Hold op, mand. Noget af en smørkniv. Ej, det ej hvad det er for... Prøv tænk, det er det. Det er sådan en sandwich eller tænk, sådan noget. Det er til børn. Ja, det er det værste. Åh, bare rive hende åben, mand. Og lægger sådan en rød bede derinde. Den er alt... Hallo, det her, det... Det der, det er så, det der, det der, du helst ikke vil hen. Fordi hvis din blindtarm springer, så er der bakterier ud over det hele. Det er faktisk virkelig skidt. Wow, hør lige lægen der, det er Dr. Robin der. Ej, det ser helt bizarrt ud. What? Hvad er det fedt? Nej, det er pus. Det er alt det snas, alt sådan noget, der sidder inde i blindtarmen jo. Og den er også forbundet med din normale tarm, så det er sådan noget... Det er, det, man, det er derfor, man skal have den væk. Fordi hvis den springer, så kan det være mega skidt for dig. Vent, trækker vi lige tilbage. Så vi gør ikke mere ved blindtarmen. Vi efterlader bare det der hul der. Nu har den jo for evigt et hul. Det kan umuligt være godt. Hvad er det her? Hey, det er det lim. Hvad var det? Laser? Vi fik en achievement. Hvorfor får vi et achievement? Okay, så er der neglelak. Så er der neglelak, sådan. Mentol. Det minder så lidt mentol. Men hvad? Vi skal dufte det på. Vi skal sørge for, at der ikke kommer flere infektioner. Og så er selvfølgelig plaster, et plaster. Med i hjerter. Så meget andre, vi har ikke tænkt os at sætte hende sammen. Vi bruger bare et plaster. Lige præcis. Det er sådan, det skal være. Og nu skal vi vælge hendes tøj. Nu skal jeg have tøj på. Tror du så også, hun har et sår på maven nu, eller hvad? Fordi det har hun vel. Det må hun jo have. Og selvfølgelig må vi ikke se, hvordan hun ser ud. Vi kan rive håret af hende. Oj, det er min del, den her. Prøv at tænk ikke. Ikke nok med, at du blev opereret, så fik du også revet håret af. Yes. Hun havde ingen hårstil, hun havde kun to. Hun havde tre søde. Hun havde tre. Wow, mange recolors, hva'? Ja. Åh, der er kjole på. Sådan. Lige en e-girl, det er godt. Nå. Ah, nej! Nå, okay, du kan få kjolen. Okay, du kan få... Hold op, den er ikke så meget mig. Og den er faktisk sød nok. Du fik achievement for at prøve alle de dresses. Det var godt nok ikke et stort udvalg. Nu er totalt Danmark. Hun er Danmark! Hun er Danmark! Så skal du også have noget, der matcher. Det matcher. Hvad sker der for det der? Hvorfor er det julelys, hun er på? Det er julelys! Kan du lide det jule? Det skal i hvert fald ikke være på dag med en pige eller sådan noget, hvis du kalder det der julelys. Jamen, det er det der! Det der små julelys! Sådan der! Okay, så... Vi er blevet Supreme Doctor, for vi fikste det. Er vi blevet Supreme? Ja, så hun er meget glad. Hun fik opereret sin blindtarm ud. Sådan, folkens. We did it. Vi er gode kirurger. Godt arbejde, søde. Du gjorde et godt stykke arbejde. Ja, det var lidt specielt. Lad os prøve det her. Det her, det ser sjovt ud. Det er Dredder. Det ligner noget, som der vil være taget ud af en... Det ligner noget taget ud af en creepypasta, eller sådan en screamer. Mace. Nej. Flashing light up unsuitable for people's photosensitive epilepsy. Okay. Nej. Så ved I det. Det er et creepy spil. Din virtual cortex. Okay, fint nok. Det er faktisk lidt creepy allerede nu. Welcome to the maze, the greatest treasury ever age. Oh yes. Nej, det er sikkert så gyldig. Elsker der! Der er noget satisfying ved den der lyd der. Enter. Nå, okay. Og så skal vi længere ned, okay. Men er det sikkert... Det var i de gamle spil, ikke? I gamle dage, ikke? Det er mange... Okay, nu er der et lifehack til alle jer derude, ikke?
i back in my day, da jeg var lille, ikke? Der kunne du i sådan nogle her, ikke? Der kunne du bare højreklikke, så kom der en menu frem, og så kunne du bare til musen over til slutningen. LOL, seriøst? Ja, det kunne du meget ofte gøre. Det var meget childhood ofte... enhanced. Der... Oh. LOL, musen bevæger sig. LOL, ja. Yeah. Det er sgu da meget nice lavet. Ja. Yeah. Har du bemærket, at skærmen kommer længere væk, jo længere du... Kan du næsten være ramt den? Så vi længere nede. Ej, er du alene? Nej. Nej. Jeg håber, vi svarer rigtigt. Er det her en quiz eller sådan noget? Ej. Hvor er du dårlig sød. Det er det ikke særlig MLG. Og oh, nej. Der er landet udenfor. Der er landet spooky. Min tur. Okay, kom så. Vis du en nørd. Så... Den bevæger sig også. Det er mega frustrerende. Hey! Good cheap! Sådan der. Buha. There's nothing behind you. Der er intet bag dig. Okay, men det er dejligt at vide, der er ikke noget bag ved os. Nice fact. Nå. Oh. Turn around. Det vil jeg gerne prøve at se. Skal vi prøve at se det? Yeah. Okay, vi prøver. Sådan der. Der er ikke nogen bag os. Der er ikke noget bag os. Det var det, du sagde. Hvad stod der? Really, really behind you. Okay. Ej, den ændrer vej. Ej. Okay, det er ikke så slemt. Sådan der. Det var ikke så galt, det der. Det banker på. Det banker på. Er det postmand igen? Det er postmand Per. Han kommer her. Unlock eller det... Åh, man skal unlock. Okay. Åh, så vi skal have... I skal ned og unlock. Han er godt nok ikke så... Han er nok gået allerede. Det er nok for sent. Åh, easy. Det var smart så. Du skal ikke komme her og spille smart over for mig. Okay, du laver den svære del, og sådan den nemme del, den laver du ged i. Så... Ja. Jeg er så bange for, hvad der kommer til at ske nu. Enter. Det plejer han ikke at gøre, det der gør den det. Åh, har den en timer? Eller? Åh, det er da ikke så svært. Jeg kan ikke lide din lyd! Jeg kan ikke lide din lyd! Hvorfor er der nogen kommet ind? Turn around. Skal jeg prøve? Ja. What? Der er ingenting! Der er noget, der bevæger vores billede. Men den lukkede døren. Fæv? Jeg troede, det var furry. Hvorfor er der en fæv? Vi skal sejle! Så. Se os. Amogus. Hey, er vi ved enden nu? Er vi ved kælderen? Nej. Hvad er det her spil? Altså, det er meget nice lavet. Det er ret spændende. Jeg vil gerne vide, hvad der sker til sidst. Er det et kamera? Er det et kamera ved vores hus? Vi kommer dybere ind nu. Hey, det er os, der sidder hernede. Damn, vi skal have ordnet den frisyr der. Den er ikke okay. Prøv at se, hvor buff vi er. Vi er sindssygt buff. Vi laver buff. Måske... Vi er mega buff. Big buff energy. Ej, hvor mærkeligt, man bevæger faktisk hovedet lidt. Man kan også se spillet i den der. Hey, det er snud! Så... Ej, jeg kan... Er der nej, ikke... det går tæt op! Skal jeg skynde mig eller sådan noget? Nej, jeg tror den bare... Jeg tror den går i takt med, at du går... Hey! Det kan jeg ikke nå! Jo, der er måske tid på! Jeg tror, der er tid! Stress! Jeg er bange! Sidder! Hjælp mig! Lad være! Der er intet bag dig. What? Hvad? Der skete ikke noget. Vi er ikke døde. Nu turner jeg around, jeg er ligeglad. Der er et eller andet bag mig. Jeg så selv to hænder på kameraet. Jeg kan nemlig ikke fange for det. Det kan jeg heller ikke. Jeg kan ikke.
Det gør lige, hvor dårligt det... Hvor dårligt gennemført det der egentlig var. Det værste er stemning. Det er jo lidt dårlig stemning. Lad være med at dømme mig! Jeg kan godt lide, at den prøvede. Ah, det er svært. Er det sådan en kødben, der ligger på gulvet i spillet? Nej, hvad nu? Og der sker et eller andet nu. Oh. Er det final bossen? Kan du smadre ham? Escape. Det var easy escape. The great escape, guys. The great escape. Åh, okay, nu begynder at blive lidt mere bizarrt. Ja, den kan snyde! Hey! Det er ikke fair! Dårlig programmering, EU. Ved du hvad, så prøver vi sådan her, så... Ha, se lige hvor fast jeg er. Kill F. Nå! Hvad er det? Er vi endelig spillet nu? Måske? Eller... Nej, vi er stadig i virkeligheden. Processing the end. Er det tegn på, at vi er inde i spillet? Hvorfor skærmen helt igen? Ja, faktisk. Hvorfor har vi sådan nogle gamle højtalere? Det må være fra 90'erne eller start 2000. Hvorfor er vi sådan en noob? Hvorfor har vi et tastatur, der kun har en halv enter-knap? Den har literally ingen bogstaver. Hva? Jeg vil sige... Fedt spil, ellers! Det her er ikke bare... Jeg var faktisk underholdt. Var overrasket okay, faktisk. Ja, det var slet ikke ringen, da. Men står den så bare her? Jeg tror, det er slutningen. Men hvad? Jeg synes, vi bliver nødt til at lige få noget... Bare lige lidt sådan et åha igen. Noget lidt feel good. Vi skal på Wows! Wow! Wows! Girls play Princess Ava, real dentist. Vi skal være tandlæger. Prøv at se det tudefjæs der. Mobning der. Det skal jeg ikke sige, at vores tudefjæs der er skulde. Jeg kunne godt... Mine tænder. Okay, dagens spørgsmål. Tandlæger, go eller no go? Er det hyggeligt, eller er det uhyggeligt? Det vil jeg gerne have nede i kommentarerne, fordi Sveske var bange for tandlæger som lille. Jeg elsker at komme til tandlægen, så der var vi lidt reverse. Nej, jeg var ikke bange for som lille. Hvad var det så, du var? Jeg var ikke bange. Var du så ikke bare ukomfortabel med det? Nej, det er fordi jeg før aften tandlæge, der sad og råbte og skreg af mig, mens jeg var et lille barn. Nå, ja. Jeg var bange for nåle. Ja, okay. Og de kom med sådan der kæmpe sprøjt ned på hovedet på dig. Det var sådan historien var. Jeg var sindssygt bange for den. Men, hun var monster sur på mig. Men vi er i hvert fald ikke sure tandlæger, vi er glade tandlæger, fordi glade. Vi skal prøv at hjælpe se. Hende her. Vi er glade tandlæger. Jeg hader, hvis der er problemer med copyright på den her. Så vi skal først, skal vi... Eller så kan vi slukke musikken deroppe i hjørnet. Sådan der. Så værsgo. Okay, vi skal trykke på hendes mund, fordi hun kunne ikke selv tage glasset, vel? Hun kan ikke selv tage glasset. Okay, hun kan godt... Den der animation der. Okay, så det første, vi skal gøre, ikke? Det er, fordi du er mega klam. Du har ikke børstet tænder, din klammer, Jan. Kom så, værsgo. Hvis min tandlæge fortalte mig det, så tror jeg, jeg vil få lidt mindre selvværd. Hun har Colgate-smil. Men hun har ikke London lukket. Så værsgo, her er noget mere vand. Så. Hvad, kan du lige skylle ud? Dit lyd er skyld ud. Well done! Ej! Svisk. Fedt, du børstede tænder! Svisk, vi er tandlæger. Få lige se, hvor nemt det er at være tandlæge. Hvorfor tager man en lang uddannelse? Man børster bare tænder, hva'? Ja! Og det var da hende, der gjorde det. Hvis var jeg også fik ros for hver gang, jeg børstede tænder. Okay, så nu skal vi se, om dine tænder har det... Nå, hold op, mand. Du åbnede munden, så begyndte du at tude. Jeg kan godt lide, hun tudede det ikke, imens hun ikke var... jeg er bange for spejlet. Nej, du var så i munden. Ja, så værsgo, mere vand. Mere vand, det skal bare skylles væk. Vodka. Mere vodka, du skal bare skylle det af. Ja, lige præcis. Okay, men hvorfor har hun en krambams? Fordi hun er bange for tandlægen, så. Det er lidt grim. Den er da sød, okay, hvad er det her? Hvad er det her? Det der er... Er det en hårtørrer eller noget? Det ligner en hårtørrer. Okay, hvad gør den så? Nå, det er en suger. Og så har vi den her. Det er et bord.
Se. Njau, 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 njau. Vi kan faktisk godt bruge lyden lige nu, hvis vi skulle høre de lyde. Åh, hvor er det så? Jeg tror ikke, der er lyde. Der er ikke lyde, det er kun musik. Nå, okay. Okay, så værsgo, vi skal... Hvorfor har vi taget den ud af hende? Hvor er vi onde over for hende? Vi har bare taget den fra hende, og så var det sådan, tak. We're pretty evil, though. Ja, vi kan godt bemærke en ting. Vi har ikke givet en bedøvelse. Hun er strong. Vent. Hun er strong. Ringer din kæreste midt i det hele? Hendes kæreste ringer. Du trykker nej på den der, og det har du bare at gøre. Jeg siger, der er ikke noget, der var musik. Du trykker nej, det er Justin Bieber, der ringer. Vent. Hvad? Det siger... Det kan du da ikke bare gøre med din surgery. Undskyld mig. Hvem har inviteret ham herhen? Og så... Hvad er det der, vi prøver på? Kan vi appreciate Robins lydeffekter? Men hvad er det, vi prøver på? Game complete. Hullet var der stadigvæk. What, har vi allerede completed det? Var det det? Men hun havde stadig hullet! Hvorfor kommer der små mini... Hvorfor kommer der så små blobs, der siger... Well... Hvorfor er der ikke fyrværkeri, når jeg har været til tandlægen? Det der musik der... Var det yeah, bare det? Ja, det er... Yeah, okay. Det var... Det var virkelig bare det. Åh... Okay, vil du være... Skal vi lige... Åh nej, er det et flashspil eller så? Det sidder jeg også og tænker, det kunne godt være, det var et flashspil. Ja, det står der ikke engang der. Men... Der var den. Åh, that's why. Du er jordens dejligste hund. Den er ikke, men det er ikke chili. Baby Kaffis ear problem. Jeg tror ikke kun det øre, der er problemet her. Kaffi, jeg er ked af at sige det, men hvis dit øre ser sådan der ud, ikke? Hvad har du lavet? Har du gået i børnehaven og bare stukket hovedet ned i jorden? Bare sagt, så bare sådan proppet... Hvor mange har lige lavet den der? Ind i dit øre? Det her er anden reklame. Gør det en digitale med kvalificerede elektroniske underskrifter. Der er intet, der siger dress up. Sådan et rigtigt pigespil, som i gør din aftale digitale. Yep. Baby Kaffi. Hvorfor stod der episode 20? Nej. Hvorfor synes forældrene er skuffede? Prøv at se hendes øre. Det ligner shit. Jeg har en idé. Vi prøver, tager vi til lægen. Og få det fikset. Lyder som en god Nej! Nej! Hvis vi får fikset det hos lægen. Sådan. Nej, nu skal der ordnes ører. Så. Okay. Hold da op, det er ikke kun... Der er da lidt mere med ører, end hvad man så tidligere. Kaffi, hvad har du lavet? Kaffi... Jeg tror ikke, du skal lege så meget ude på skolegården. Okay, hvad er det der? Vi forstørrer hendes øre! Og nu lyser vi det op. Og nu spuler vi Ej! Det. Ej, rulles ikke ned Ej, hvor er det gusten, det her! Okay, Ew. Hvad hvis du tager det forkert? Jeg trykker på den forkerte! Søs, du kan literally gøre hende død! Okay, nu trykker jeg på den her. Det her er virkelig sådan like... Det her spil er designet til meget små børn. Prøv at se, hvor... Men jeg kan klikke her, og det er, no, det er godt nok. Du klik her! Jeg kan godt vide, hvad for nogle serumer det er, der bliver Lav brugt. Lav eardrops. Okay, så vi laver øredråber. Fedt, mand! Med juice? Hey, det bliver mindre rødt nu. Hvorfor har hun svampe? Hvorfor? Hun har flues... Hun har fluesvampe på sine ører! Pulled all the mushrooms. All the mushrooms. Okay, de forsvinder. Det kan jeg godt. Kan de sidde stille? Men du kan ikke engang se det. Hvorfor kigger du på den? Er det bumser? Det kan man da gøre ondt. Man bare suger op. Super satisfying. Vi bruger haveslangen. Hvem bruger haveslangen? Kaffi, du er så monsterklam. Vi bruger haveslangen. Læg stille, Kaffi. Så sidde stille. Nak dig. Hvorfor lyder det som en lille baby? Der er stadig lidt klammer i øret. Ja, der var stadig lidt klammer. Er det måske det, vi skal ordne nu? Skal vi ind i øret? Hvad har du proppet ind i øret, Kaffi? Vi skal virkelig ind i øret. Hvorfor er der ledninger i hendes ører?
Der er vitterligt ledninger i hendes ører. Hvorfor? Hold op, Kathy. Dit øre, ikke? Det er lidt kompliceret. Det er en helt... Det er ligesom en helt labyrint. Kathy, jeg er helt imponeret over, at den stopper bare det der sted. Ja, jeg tænkte også lige, at jeg tror faktisk, at den ville køre videre. Det var faktisk meget imponerende. Ej, nej! Det var svært. Ej, det var så svært. Super clean! Prøv at se, der er ladning af hendes ører! Det er ikke trummehinde. Okay. Trummehinde skal være der. Man skal være mega forsigtig med trummehinden, jo. Der er ost i hendes ører. Der er ost. Det er ost. Ej! Kaffi, hvad laver I i børnehaven? Hvad er det i? Hvorfor ligger I ost i? Kaffi. Når du får ost med på madpakken, så ideen ikke, du propper op i øret. En klammer, Jan. Og nu vil brødhavslangen ind i øret! Men det blev rent! Ej, hvorfor er der fisk i øret? Hvad laver I? Fundet alle fiskeben... Forældre, jeg tror, I skal flytte hende til en anden børnehave. Det her, det går altså ikke. Vendi. Hendes... Det er mokkos! Hendes ører er sus! Hendes ører er sus, guys! Vendi. Så hendes... Vi kom blidt en task! Hendes nerver i trummehinden var bogstaveligt talt ødelagt. Okay, køre noget. Vi kalibrerer hendes ører. Hendes hørelse er distorted, hvis vi bliver nødt til at fikse det. Jeg kan lide, du kan ikke engang... Du kan også... Jeg gør wow. Det er de fire vigtige lyd, man skal kunne høre. Okay. Awww. Det var en kylling. Det var et får. Nå. Du. Det er en kylling. Nå, det er det ikke. Det er ikke en kylling. Hvad er det, søde? Jeg tror også, det er en ko. Ja, det tror jeg også. Især fordi det her, det er også en ko. Præcis. Ej, det var ikke en ko, søde. Ej. Hvorfor er du så dårlig? Jeg ved det ikke. Det er en svær task. Jeg ved det ikke. Men det, hvis det er et får nu, ikke? Det er en får. Det er rækkefølgen da! Det er omvendt rækkefølge. Bare for at gøre det ekstra svært. Sådan. Nu kan hun høre ordentligt igen. You did it. Yes, we did it. Det vil så klæde hende ud nu. Ja, det er yeah, selvfølgelig. Oh. Forge of Empires, okay. Jeg synes, det er lidt sus, at tandlægen skal klæde hende på. Er det ikke sådan lidt sådan... lidt sus. Okay, der er virkelig kun fire hårs. Det er sådan lidt sovs. Hvorfor? Skoleuniform. Yes. Ja, tak. Det er bare farve, der ændrer sig. Sådan. Du har fået en stjerne. Kaffi, du er en lille stjerne. Du er vores lille stjerne, er du, Kaffi? Kost på den der. Sådan. Okay, ved du hvad? Prøv lige at overveje. Kaffi, hun er lige kommet til det. Til hun er kommet til ørelægen. Hun har lige fået... Nå ja, okay, ørelægen er vel ikke det mest mærkelige sted at få... At få øreringen. Nå, no, well, that's for hun har lige fået skudt øreringe i. Jeg kan godt lide, at... nej, en lille nål, der kommer ind og trækker alt det der ud, der sidder og trykker ens øre op. Au! Forstukket øreringe i. At få stukket vandslangen i sit øre. Var sådan, okay, det kan du godt lide. Okay, jamen, vi gjorde det. Kaffe er ren igen. Hun er ikke disgusting. Hun blev super clean, og ved I hvad, guys? I er også super clean derude. Og hvis I gerne vil se os spille endnu mere Y8, ikke? Så husk at lægge et stort like. Og så kan I jo altid subscribe til Robin Samse, hvis du ikke kan glip af videoer. Yeah! Og glem ikke at klikke på klokken, fordi vidste I godt, at der er den her procentdel, der faktisk ikke har klikket på klokken, som betyder, at de ikke får notifikationer, når der kommer en ny video. True facts. Wow. Men ved I hvad, folkens? Vi vil sige rigtig, rigtig mange tak for, at I så med. Og ja, bye bye!